tank her, måske. Der er en tank her i det åbne. Vent, jeg har den. Got that shit. Ja, grill. Øj! I skal. Fik en mere. Damn, jeg clutchede. Det var sygt nok. Det var crazy. Oj. Fuck, det kaos der. What the nice. Jeg er sådan en, jeg kan se dig, Jon, op fra toppen. Jeg er oppe i sådan en lille maskine, og der kommer en tank derovre. Jeg flyver lige nu. I sidder oppe i huset der, bror. Oppe i huset, der er 2, der er 3. Oppe? Bagved dig, bagved dig! Bagved dig, der kommer 2! Der kommer 3! 2 mere, 2 mere! 2! En mere, pas på! Oh my god, du har... Eller død! Ja! Let's go! Okay. Ej, jeg ramte ham. Ej. Fuck, så rammer ham her. Ramte ham igen. Ned bitch. Got him. Yeah! Brilligt. Kom på, Leo. Ind her. Get that bitch. Headshot. Hostile heavy armor. Use that to relocate. Der er også en der. Spotted enemy light armor. Ramte ham. Jeg kan slet ikke skyde på den den her afstand. Charlie's been lost. Ramte ham. Damn. Jeg kan ramme skuden her. Det er svært at se. Der. Ramte ham. Shit. Damn. Be advised, Jeg fik ham. Damn. Det var langt væk, det der også. I've got the network back up. Close objective Delta. Yeah, let's go! Get fucked. Og gør der meget Ray Peru lige nu. Jesus. Push the attack. Enemy commander electronics are down. Hostile plane. Let's fucking go. Fuck, jeg raper dem. Bro, what? What? Hvorfor kører du ikke højere om? Hvorfor kører du i midten? What? Hvad laver du? Okay, spawner på D. Spawner på D. Hey, trækker! Det var bare Jeg suicide. kan ikke trække! Jeg kan ikke trække ud, Svend. Du må aldrig rundt. Jeg kiggede. What the fuck? Jeg kiggede på minimap. Fuck, vi er herude nu. Vi er herude. East of your position. Jeg laver hidings. Helicopter spotted. Se om jeg kan ramme helikopter her. Oh, what? What? Fik du den? var Var det mit den, du skud! ramte? What? Jeg skød også efter den. Damn! For dig, der ramte den Ja, der. det var mig, der dræbte den. Det var et fucking Fuck, for liv. crazy skud. Fuck, det var langt væk. Jeg dræber ham, hvis der er. Okay. Skud den der helikopter. Ja. Oh shit. Vi tager det hele nu. Kom. Hvor er de Oh henne? shit. Shit, bagved os. Bagved os. I'm I on huset. hostile. Ellers Ja. stig ud, bror. Bare red dig selv. Fik en. Der er en mere der. Sindssygt, bror. Fed face. Jeg er også ude af den her. Jeg er også ude af den her. Der er en mere. Fik ham. En mere. Low. 3 OP. Inde i huset der, eller bag ved huset. Ja, jeg har ham. Jeg fik ham. Spor på mig. Nice. Vi har den. Vi har den nu. Vi har den nu. Alle mates, det kommer også. Øj, der er en der. Fik en mere. Bum. Boom. Kør lidt, jeg spawner på dig. Ja, gør det, gør det. De kommer hele vejen derudfra. Nu kommer hele hold. Er du klar? Hvor de kommer fra? De kommer... Og derude. Oh shit, ja.
shit. Oh shit, up. What the fuck? Fuck you, man. I got that bitch. Spotted a hostile sniper. Skal jeg være ked af det over det her. Hvad Oh shit. er det for noget random? Er han bare der? Hvorfor er han derovre? Ja, vi blev raped, og 2 mand bag os. Vi vinder! Let's go! Easy blood! Prøv at se det scoreboard, Ja.